Hej. Inden du lytter til den her episode, vil jeg lige minde dig om, at når vi laver de her live udgaver af Brian Mørk Show, så har gæsterne jo ikke fået planlagt, hvem de skal være. Det er publikum, der bestemmer, hvilke karakterer det er, når de går ind. Så det, og det er fordi, jeg ved, lige inden de går på scenen, bare sådan, så du ved, når du sidder og lytter til det her, at komikerne, de ikke er forberedt på nogen tænkelig måde. De går direkte ind på scenen, og så sker der magi. Alt det imponerer mig, og jeg håber, det imponerer dig. Og nyd det her afsnit, for det er skægt. I aften er vi ikke i studiet, vi er på scenen på Comedy Zoo i Aarhus i Kongeriget Danmark. En af mine gæster er en fremragende og meget dygtig komiker. Og så er der nogle gæster, jeg ikke har nogen anelse om. Hvem er alt det og intet mindre i Brian Mørk Show? Velkommen. Velkommen til Brian Mørk Show. Mit navn er Brian Mørk, og jeg er vært på det her show, der er opkaldt efter mig. Og er et show. Jeg står og kigger ud over et hav af mennesker. Og jeg siger, at der er et hav, men jeg har meget stærke projektører i øjnene, og kan teknisk ikke se, hvor mange der er. Men jeg prøver lige at klappe en gang alle sammen, så jeg kan høre det. 230 mennesker er der, kan jeg høre. Og medmindre nogen har klappet med mere end to hænder, så kan det godt lave... Det kan man ikke. Man kan ikke klappe mere end to hænder. Og så vil jeg lige sige, medmindre man kunne have klappet med en hånd, men det kan man heller ikke. Så 230 mennesker er der præcis. Jeg har en meget, meget spændende første gæst. Er I klar til at møde ham? Ja. En af Danmarks bedste komikere. I kender ham fra tv, I kender ham alle mulige steder fra. Og nogle af jer har måske spillet badminton med ham engang. Jeg ved ikke, om han nogensinde har spillet badminton, men det er en mulighed. Giv en kæmpe stor hånd til Lasse Remmer. Giv ham en hånd. Velkommen til. Velkommen. Ja. Kom og sidde ned. Tak fordi du gider at være her i aften, Lasse. Jeg var her i forvejen. Ja, ja. Passet meget godt. Men jeg er glad for, at du var her i forvejen, så du kunne være med i det her. Det er jeg også. Er det rigtigt, hvad er det, der gør dig så glad for det? Hvorfor er du glad for det? For at være her i forvejen? Ja. Jeg er født i Aarhus. Er du det rigtigt? Ja. Virker det mere overbevisende, hvis jeg siger det med en meget lys stemme? Ja. Hvorfor bor du så ikke stadigvæk i Aarhus? Hvorfor er du flygtet fra Aarhus? Jamen, der sker det tilbage i 1977, at min far bliver færdig med sin uddannelse som lærer. Og så kan han ikke udskyde sin værnepligt længere, og så bliver han indkaldt, og så tager vi op og bor i naden af en kaserne. Har du set dig selv hele historien nu? Så går der et års tid, så finder mine forældre ud af, at det er svært at færdiggøre min mors uddannelse, fordi penge er tilbage, fordi jeg ikke flere penge tilbage. Og så flytter hele familien til Grønland, og der flytter jeg med, fordi jeg er en nasserøv på det tidspunkt. Jeg er 6 år gammel, og jeg lever bare af deres penge. Og så ender vi med at tage hjem, og der ender vi så med at bo på Sjælland. Og resten af historie. Ja, for vi har ikke brug for at gå alle de steder, du har boet, jo, kan man sige. Hvor mange steder har du boet? Over... Hvorfor svarer du på mine vegne? En publikum siger 32. Hvad er det for det her? Prøv at høre, det kan godt være, at vi sidder foran et hav af mennesker. Jeg vil ønske, det var en form for dam lige nu. Bare en lille branddam af mennesker ville være rart. Måske en pøl af mennesker. Det synes jeg ikke er okay at svare på andre menneskers spørgsmål og mine personlige forhold. Det er ikke okay. Jeg har boet 32 forskellige steder, Brian. Apropos forhold. Ja. Hvor mange kærester har du haft? I alt? Ja. Altså, du skal ikke sige 32! I wish! Du har ikke haft 32 kærester. Jeg har ikke haft 32 kærester. Det kan jeg sige, men nogle gange kan det jo føles sådan, fordi så introducerer man, når man har været sammen et stykke tid, Brian, med en partner, ja. Så kan der komme et tidspunkt, hvor man tænker... En sexpartner, ikke? En kærestepartner, tænker du? Ikke en, jamen, altså, ens partner... Ikke en kompagnon. Altså, ikke en juridisk forstand, det er ikke det, jeg snakker om. Jeg siger ikke, hvis man har haft et advokatfirma. Altså, Brian, jeg synes virkelig, du afsporer samtalen lige nu. Jeg prøver at sige, hvis man har haft en partner, som man også har sex med. Det kan man vel også med en partner i et advokatfirma, tænker jeg. Det kan jo ikke. Der er ikke noget, der ja, det er jo klart. Ellers ville advokatfirma jo uddø på et tidspunkt. Er det ikke rigtigt?
Hvis man har en livspartner, som man også har sex med, så kan der komme et tidspunkt, hvor man tænker, gotta keep it spicy. Hvordan holder du så dit forhold krydret? Gurkemeje. Det er ikke, jeg prøver at sige. Det kan godt føles som flere forhold, hvis man kommer til det punkt i et forhold, og der har jeg da været, og der er der, kan man da sige, også på mange måder, hvor man tænker, hvad med, at vi laver nogen? Og nu skal du ikke springe til den oplagte konklusion, som den nørd, du er. Rollespil, og nej, jeg snakker ikke om det med terning, og du vatsvær eller noget. Jeg tager, hvad med, så spicer vi det op, så siger vi, nu i mit forhold, nu for eksempel, der er en aldersforskel, der kan det være, der har vi har haft succes med, så er hun en ung babysitter, og jeg er stadig mig. Jeg er bare mig. Så passer hun mine børn, og så knaller jeg hende bagefter, og det er... Der var et kort øjeblik, hvor jeg var bange for, at du ville sige, at hun var en ung babysitter, og du var en gammel baby, var jeg bange for, at du skulle til at sige. Vi kan ikke nå dem alle sammen i aften. Vi har sådan et meget langvarigt rollespil kørende for øjeblikket, hvor vi leger, at jeg er en af dem fra Extreme Hoarders, og det er hun også, og så rydder vi aldrig op. Er det sexet for jer begge to? Nej, men det er en god undskyldning for ikke at rydde op. Jamen, jeg er glad for, at I holder det sexet ved at lege rollespil. Det gør I ikke rigtig, gør I det? Rollespil? Ja. Nej, altså der er ikke... Altså, vi optræder stadigvæk under eget navn. Det er lidt ligesom klovn på mange måder. Bare med sex i stedet for. Og det er også improviseret, der er ikke manuskript og sådan noget? Nej, altså, der er en storyline, ja. Ikke? Og Frank, hvad er der også nogle gange? Nej, men replikkerne er ikke forberedt, altså som sådan. Der er ikke nogen forberedte replikker, men vi ved, hvor vi begynder, og hvor vi slutter henne. Det er præcis som klovn. Det er det, men med et lidt mindre publikum, vil jeg sige. Og har ikke tjent helt så meget på det, som Frank og Kasper har. Det vil jeg gerne. Ikke, der kommer en spillefilm på et tidspunkt, hvis der er nogen, der er... Det her, det er meget grænseoverskridende for publikum, kan jeg godt mærke. Det her, det er helt klart en af den slags ting, hvor... Det er lidt ærgerligt, du sagde i begyndelsen, at der er mange mennesker i lokalet, for hvis du har sagt, at der ikke var nogen, så ville vi være en stor positiv overraskelse med den mægte bifald, vi får lige nu. Hvis jeg ikke havde troet, der var nogen, og folk havde grinet og klaret på den her måde, så havde jeg fået et hjertestop, kan jeg fortælle dig. Det havde været frygteligt for mig. Ja. Men jeg er glad for, at det går fedt i jeres forhold. Det er det, det gør, ikke? Jeg ved ikke, hvorfor vi snakker om det. Jeg synes, det er dybt uprofessionelt af dig. Jamen, jeg vil også gerne over til noget andet nu, faktisk. Hvis det kan lade sig gøre. Hvis du er færdig med at snakke om dit privatliv. For jeg skal bruge dine evner som medinterviewer til at snakke med vores to næste gæster. Er du klar på det? Det vil jeg godt. Fordi er det en form for rollespil, hvor du og jeg er interviewer? Og... Så kommer der to gæster ind? Jo, hvis det er tænderne, så kan vi da godt sige det. Det gør det. Det eneste, jeg ved om vores to næste gæster, er nemlig, at de begge to er minkfarmer. Giv dem en kæmpe stor hånd. Kom ind for. Kom ind. Velkommen, sid ned. Det der kan jeg ikke, det der. Ja, tak. Okay, det var... Hej. Sid ned. Der var en form for secret handshake. Jamen, jeg fik sådan et street, meget street-agtigt håndslag, kan ja. Man kalde det. Hvad er jeres navn? Hvad? Right on. Right on. Hvad er jeres navne? Kan vi starte der? Arnold. Jeg hedder Jansson. Jansson. Ja, Jansson. Min Jansson. Far vil døbe mig Jan, min mor vil døbe mig Anton. Det blev et kompromis. Jansson. Arnold og Jansson. Har I nogen efternavne? Må jeg spørge om det også? Arnold. Hansen. Arnold Hansen. Og Ip. Og... Hvad siger du? Arnold Hansen Ip. Hansen Ip. Ja. Arnold Hansen Ip. Ja, det hedder jeg. Og Jansson. Også Hansen. Ingen familierelation. I har ingen familierelation overhovedet? I er en barn? Anton var jo... Arnold var jo... Det var alligevel hurtigt, synes jeg. Altså, hvad er det, du gerne vil fortælle om Arnold? Han startede med kunderet Ip, men han var prins på det tidspunkt, og vi fandt ud af, at det var et dårligt navn. Nå, prins Ip. Princip? Må jeg spørge lige hurtigt, Arnold? Prins alligevel? Ja. Hvad gik det ud på? Ja, det var mest en idé, vi havde fået i det lav, jeg normalt kom i. Ja. Nabolag i Vendsyssel. Et nabolag i Vendsyssel? Ja. Så det var mest noget, jeg kaldte mig selv, faktisk. Du kaldte dig selv prins? Princip, kaldte jeg mig. Princip, ja. Hvor længe har I to kendt hinanden, må jeg spørge om det? Ja, så vi er jo på 4 år nu, vi har startet en minkfarm sammen. Der skete det, at jeg blev fyret fra en lang række jobs, fordi folk synes,
at jeg lød lummer. Jeg arbejdede eksempelvis på et tidspunkt i en slagterbutik, og hvis folk kommer ind og siger, hvad er noget svinekød, og jeg sagde, svinekød. Folk synes simpelthen, det lød forkert, og så fandt man ud af ved et tilfælde, fordi min søster holdt fritter, at de her små pelsdyr synes, at min stemmeføring var utrolig beroligende, og derfor tænker jeg, lad mig beskæftige mig med små pelsdyr. Godt. Så ved jeg, hvordan du kom ind i branchen. Arnold, hvad lokkede dig til minkfarmerbranchen? Jamen altså, jeg vil sige, at jeg stod på et tidspunkt uden job på et simpelthen... jeg befandt mig faktisk ude på en mark på det tidspunkt. Ja. Og så slog det mig, at det simpelthen tager for lang tid at så med hænderne. Altså, det var der ikke penge i. Altså. Og det var heller ikke et job, teknisk set. Du var bare i gang med at så en mark. Ja. Det tog for lang tid. Ja, hvor lang tid har du stået der og sået? Jeg havde sået i 14 dage i træk. 14 dage, ja. Men har det noget at gøre med, at du glemmer, at det er en god idé også at bevæge sig, mens man sover? Eller? Ja, det var meget lokalt, faktisk. Det var en meget lille mark, jeg havde købt mig. Ja. Og så tænker du... hvad tænker du så? Så tænker jeg, at jeg skal tjene nogle penge nu. Ja, ja. Og så ved et rent tilfælde, så har jeg nogle husdyr op på mit loft. Husdyr på loftet lige frem? Ja, vi har en lille rev derop, faktisk. Og så en lille rev? Ikke normalt størrelse rev? Nej, det var igen en meget lille loft, jeg havde. Den kunne ikke blive større, simpelthen. Det var simpelthen loftets størrelse, der begrænsede revens vækst. Er det det, du siger? Det er et meget lille loft. Det er et lille loft. Og det gav mig simpelthen ideen til at blive minkfarmer. Ja, så der var ligesom en til en, der kunne sige, der var noget. Så jeg har mødt den pågældende rev, og der sker jo det på et tidspunkt, når rummets fysiske begrænsninger ligesom er mindre end revens evne til at vokse, så begynder reven at tage form efter lokalet. Så det vi fandt ud af, det var, at vi tog de ganske små mink og puttede dem ind i nogle aflange rør, så mink simpelthen får den form. Og, er det rigtigt? Ja. Og så mink er ikke aflange i virkeligheden? Det gør det. Altså, nej, men de er jo ikke firkantede, som vores er. Men og det letter ganske enkelt transporten helt vildt, at man bare kan stable mink. Nogle gange så bygger vi faktisk hele lastbilen af mink. Ja. Sådan det simpelthen. Så altså, når vi har nogen til over, så leger vi klods med jord med dem. Må jeg få det her på det rene? Janton, du ender i minkfarmerbranchen, fordi din stemme er for lummer til de mange andre erhverv, du er blevet fyret fra, blandt andet slagter. Mens... For slet ikke at tale om gynækolog. Okay. mens Arnold fandt ind i minkbranchen, fordi han på et tidspunkt har stået på en mark og spredt noget sæd. Ja, også det. Og så kommer du i tanke om, at du bor i et hus med rev til kip. Ja, lige præcis. Jeg vil gerne tilbage til den der rev. Du siger, at det var en usædvanlig lille rev. Ja, det blev den af omstændighederne. Ja, ja. Hvor stor var din bolig, hvis dit loft var så lille, at der ikke var plads til en rev? Jamen altså, det var egentlig et lille skur, jeg havde. Ja. Ja, så det har været 2 gange 1,5 meter. 2 gange 1,5 meter? Ja, aha. Så flottede jeg mig lige ved at bygge et loft på. Du flottede dig ved at bygge et loft på? Ja. Men det, der fører som, det er, at jeg køber en større landejendom for at lave min minkfarm. Og det er så den mark, hvor Arnold han tilfældigvis stadig står. Ja, jeg bliver faktisk en del af hans virksomhed, ved han opkøber mig. Fordi han har jo faktisk kun sået lige rundt omkring det sted, hvor han selv stod. Så der er jo opvokset et meget, meget småt, men til gengæld utroligt tæt buskads, der simpelthen har holdt ham på stedet i månedsvis. Skal man forstå det sådan, at da du opkøber det areal, som Arnold har prøvet at beplante, der tror du, du har købt et buskads og opdager først senere, at Arnold er en del af handlen. Korrekt. Ja, dybt tak nemlig i dag, vil jeg sige. Ja, altså. Må jeg spørge jeres minkfarm, hvad hedder den? Firmaet har vel et navn? Det har det. Ja, vi gør jo det ganske usædvanligt, udover at vi også avler disse firkantede, let stabelbare mink, så giver vi dem frugtfarve i deres drikkevand, så vi,
Så vi kalder farmen Pink Mink, og det er... Den der, det internationale firma Pink Mink Inc. Pink Mink Inc. Ja. Jeg er formentlig selv, måske uden at tænke over det, stødt på nogle bannerreklamer, hvor der står her et link til Pink Mink Inc. Vi har også overvejet at lave stinkdyr bare for vores spillets skyld. Og hvordan vil det lyde? Pink Mink Inc. Stinkdyr. Pink Mink Inc. Stinkdyr? Nej. Ah, ja, tak. Hvis I opdrager dem ordentligt, kunne det jo være, at det bliver nogle flinke stinkdyr. Hvad er jeres respektive roller i firmaet? Altså, jeg sørger for maden, vil jeg sige. Ja. Så godt som det nu. Til minkene, eller til bare jer to? Ja, mest til Anton, faktisk. Ja. Så du skaffer i virkeligheden bare, du smører madpakke til Janton hver dag? Ja, det gør jeg. Og så laver du resten simpelthen, Janton? Mere eller mindre, ja. Så har vi så ansat nogle franskmænd. Så. I har ansat nogle franskmænd? Ja. Plejer det ikke at være rumæner eller polakker, eller sådan noget, man hyrer til den slags? Jo, men vi kan godt lide at tænke ud af boksen. Og i den, og i boksen. Og i boksen. Og tænker boks. En helt firkantet minkboks. Ja. Ja. Hvor mange mink har I på nuværende tidspunkt? Vi har til hver en tid 2.000. Til hver en tid, ja. Til hver en tid? Til hver en tid 2.000. Jamen, I står vel nogle af dem i ældre og sælger deres skind, ikke? Ja, jamen, så har vi nogle reserve-mink klar, men vi gør det, og det der er lidt specielt, fordi vi garanterer jo, der er altid 2.000 mink på lager. Vi vil jo bryde vores ord, hvis vi pludselig har 2.040. Ja. Så vi underskriver først slutsedlen på de sidste mink efterhånden, som vi underskriver salgskontrakten på de andre. Og det er en unødvendigt besværlig procedur. Mener du selv, altså? Nu siger du, at I ville bryde jeres ord, hvis I pludselig havde mere end 2.000. Ja. Jeres ord over for hvem? Hvem er det, I har lavet den her aftale med? Hvem er det, I har lovet det? En hver, der har læst skiltet. Det er hovedsageligt franskmændene. Ja. Ja. Som arbejder der. Ja. Primært, fordi det er dem, vi har sat til at male skiltet, så de har skrevet lortet på fransk, og der er ikke rigtig mange andre, der forstår. Så de har skrevet, hvor mange var det, du sagde før? 20.000? 2.000. 2.000 har de skrevet på fransk, simpelthen. Ej, det er også irriterende. Jeg ved jo, at minkbranchen i det hele taget er i en konstant konflikt med dyrerettighedsforkæmpere. Og jeg forstår, og det er egentlig alt, hvad jeg ved om jer og de aktivister, at I har en helt enestående tilgang til den konflikt. Med blandt andet aktivister, der nogle gange sætter mink fri fra minkfarme og lader dem løbe ud i naturen. Hvad er det, I gør? Ja, hvordan undgår I det, kan man sige? Ja, eller hvordan er det, I takler det? Ja, først og fremmest så er rektangulære havlange mink ikke let identificerbare som værende mink. Eller dyr i det hele taget. Nej. Det ligner mere eller mindre bare nogle små jørdanpøller ud fra IKEA. Og de har så et ualmindeligt nuttet ansigt, det må man sige, men hvis man blot viser dem til aktivisterne med rumpen udad, så tænker de som sådan ikke over, det ikke bare er, du ved, altså... De får mere bare lyst til at tage et kafeteria og spise kjøtbullar. Yeah. Ja. Men tænker de her aktivister ikke også samtidig, hvorfor har de her mennesker 2.000 af de her puder i bur? Eller jørenpøller, som du kalder dem. Men det er så her, Arnolds fætter kommer ind i billedet. Arnolds fætter? Han vil gerne høre om. Ja, det er Ivan. Fætter Ivan? Ivan, jamen altså, hvad var spørgsmålet igen? Jeg kommer til at gå og tænke på Ivan. Jamen det er fordi, jeg sagde, I kan vise de her aktivister, de her dyr, som er firkantede, og så, som ikke ligner dyr. Og så tænker jeg, så tænker de vel, hvorfor har de her mennesker 2.000 af de her puder i bur? Jamen det er nemlig det rigtige, det er Ivan, der kommer simpelthen ud og afleder dem. Ja, hvordan gør han det? Jamen han er enormt god til at puste ballondyr. Ja. Så mens de står og demonstrerer, så kommer der en mand ud og begynder at lave ballondyr for dem. Han er virkelig god. Ja. Er det dyrdelen af ballondyr, der gør, at aktivisterne de bliver afledt? Jamen det er mere, at han faktisk skal lave portrætter med balloner. Ballonportrætter? Ja. Det tager lang tid, men han er godt nok god til det. Så, altså, og nu er det jo ballondyr, så det er bare altså balloner, der ligner specifikke dyr, så det er ikke bare en hvilken som helst hund, det er den hund derovre. Så du kan lave en Lassie, eller du kan lave en Ratata, eller et eller andet? Men det, der også er ganske specielt ved Ivan, det er, at han lider af en meget, meget sjælden lungesygdom, der gør, han, ligesom alle vi andre, indånder ilt, men udånder helium.
Så udover at have en exceptionel lys stemme, så kan han jo også lave ballondyr, som han umiddelbart bare kan sende til værs. Og det fascinerer aktivisterne. Og det, jeg vil også sige, altså hvis man er et virkelig ophedet argument, og Ivan så lige kommer ind og siger, alt er okay, så plejer det at lige at tage det. Ja, det kan jeg da forestille mig, det kan jeg da forestille mig. Ja, så lidt af stemningen lidt. Ja, lige præcis. Men I, alt i alt, I slår ved... Hans mor udåndede jo brændt. Er det ikke, og nu ved jeg ikke, om jeg tænker for, langt ud af boksen, men har Ivan ikke problemer eksempelvis, hvis der er folk, der har brug for første hjælp, og han giver mund til mund? Jo, men de bliver jo lettere at bære op på borgen, kan man så sige. Undskyld, jeg visker. Det er jeg nødt til. Hvis de opdager mig, så er jeg færdig. Jeg vil faktisk bare sige, at i hele juli måned og hele august måned, der er jeg vært på open mic inde på Comedy Zoo i København. Det er hver eneste onsdag. Og det betyder selvfølgelig, at der er springfyldt med de bedste komikere. Og det bliver fuldstændig magiske aftener hver eneste onsdag i juli og august måned. Så der synes jeg, du skal komme forbi. Og for at du ved, hvad en open mic er, så du går op alligevel, for det bliver meget bedre end almindelige aftener. Det er alle de gode komikere, der kommer og laver jokes. Så hver onsdag i hele juli og august måned, så er du til at stille. De kommer nu. Er det godt? Nå jo, jeg glemte lige at sige noget. Det er vigtigt, at du går ind på iTunes og giver den her podcast alle mulige stjerner og alle mulige fede anmeldelser, fordi vi ryger simpelthen længere og længere ned af listen. Og når vi gør det, så er der ingen, der opdager, at vi findes. Så gå ind på iTunes og giv 1000 stjerner. Og husk at sige det videre til alle dem, du kender, at Bremer Show-podcasten er værd at lytte til. Ikke? Og fuck, du kommer lige. Nej, slip! Slip! Jeg er klar over, at det ikke er nogen af de store pelshuse, det er ikke nogen af de store bundtmagere, der aftager lige præcis jeres firkantede mink, fordi jeres produkt er så specialiseret, som det er. Hvem er det, der er jeres større kunder? Det er primært 7-Eleven. 7-Eleven køber jeres rektangulære mink? Ja, det gør de. De bliver brugt til deres modder, når man kommer ind. De er ekstra bløde, det er derfor. Men det har også den fordel, at de mink, de bliver ikke nødvendigvis slået ihjel, før de bliver solgt. Nej. Heller ikke efter, som sådan. Det er, nej. De fleste 7-Eleven medarbejdere kan godt lide, de bare kan kalde modden indendørs ved lukketid. Og før I dømmer svaret ud, skal I huske, at der er 7-Eleven butikker, der lukker. Altså, når du siger kalde på modden, så kan jeg faktisk godt høre, at din lumre stemme gør det hele lidt sværere at tage alvorligt. Ja. Har du stadig den der rev derhjemme? Åh, for fanden. Ja. Ja, den er nok der stadigvæk derinde, så egentlig. Det er længe siden, du har været hjemme, eller hvad? Ja. Altså, ejendommen er jo solgt, så vidt jeg kan forstå, til en... Til en rumænsk familie. Ja. Du har solgt dit skur til en rumænsk familie, sådan her. Ja, jeg ved ikke, om de har fundet den endnu, faktisk. Det kan da egentlig være, men, så I bor begge to på farmen, simpelthen? Ja. Aha. Må jeg stille nogle mere konkrete spørgsmål til sådan jeres daglige forretningsgang? Altså, jeg vil jo egentlig gerne bede om at gennemgå en dag, men jeg kan bare stille et specifikt spørgsmål. Hvordan takler du din del af arbejde på farmen, altså det med at lave madpakke til Janton. For jeg ved, at han har nogle helt særlige ernæringsmæssige behov. Ja, det er noget med mange røde pølser. Og så står jeg tidligt op, skærer dem over, skærer dem lidt mere over. De skal være sådan i fjerdedel. Det er vigtigt. På hvilken led? På, jeg tjekker med en brevvægt. Ja. Du tjekker med en brevvægt, om de er skåret over 4 gange? Yeah. Ja. Fordi det kan du ikke vurdere, når du kigger på en pølse. Jo, men stykkerne skal være lige store. Aha, aha. Jeg har et
hvad skal man sige, måske lidt ekscentrisk behov for at vide præcis, hvornår jeg er kvart, henholdsvis halvt, henholdsvis tre kvart færdig med et måltid. Men det er jo en lidelse, der har et navn, ikke? Det der med at vurdere sit måltid i brøker. Jo. Ja. Jeg tænkte, om du ville fortælle lidt mere om, hvordan det har påvirket dit liv at lide af. Ja, lige præcis den neurotiske. Brygger først. Jamen altså, det betød jo, at jeg i mange år simpelthen satte mine tallerkener med eksempelvis cerealier oven på en vægt og sad og spiste, og på et tidspunkt blev jeg nødt til eventuelt at levne, og ja, du ved. Ja, det er en spændende historie. Den var ikke færdig. Men jeg kender slutningen, og den bliver ikke bedre. Så du skærer pølserne i fire dele, simpelthen? Ja. Meget præcist, ja. Ja. Og ja. Hvor mange pølser er det cirka? Det er 9,5. 9,5 pølse skåret i fjerde dele. Okay. Det er svært arbejde. Ej, det er ikke så svært arbejde, er det? Du tænker på, at det er det eneste, du laver hele dagen. Ja, det er at skære 9,5 pølse i bidder. Det er vel ikke det sværeste job, du har. Nej, jeg er blevet god til det. Det vil jeg da sige. Det er en del af vores forretningsfilosofi, det er, at man skal specialisere sig. Ja. Og du spiser altså i løbet af en arbejdsdag 38 kvarte pølser, tilberedt af Arnold. Men hvordan er din egen arbejdsdag? Kan du tage os igennem den? Jamen altså, basalt set, så gør jeg jo det, at jeg ringer potentielle kunder op, og de fleste smider bare røret på og råber noget om, at det er en stønder. Hvordan lyder det? Lad os prøve at se. Ja, lad os prøve. Når du ringer folk op, hvad nu er Brian en potentiel kone. Ja, så tager du telefonen, Brian. Hallo? Hej. Ja, hallo? Du snakker med Jenson fra Pink Mink Inc. Med hvem? Pink Mink Inc. Pink Mink Inc? Jenson. Hvad kan jeg gøre for dig? Stille dig et spørgsmål. Ja? Skal du have pels på knæen? Er det jeres slogan? Skal du have pels på knæen? Det tror jeg, det er fremover. Men hvis du har dårlige erfaringer med de salgsopkald, kunne det tænkes, man skulle justere manuskriptet en lille smule for, hvordan du går til samtalen? Eller kunne man forestille sig, at Arnold måske kunne ringe til kunderne i stedet for dig? Ja, se, nu tænker I ud af boksen. Vi har engang haft Iman til det. Det var heller ikke bedre. Ivan, din fætter, der udånder helium. Er det ikke livsfarligt? Jeg prøvede faktisk en enkelt gang, at Ivan åndede mig i munden, hvorefter jeg ringede til nogen og sagde, ja, goddag, du taler med Pink Mink Ink. Og det var 7-Eleven, I ringede til det? Gik luften ud af mig, og så var jeg tilbage til normalt. Ja, det var da trist. Man kan jo sige, at det er lykkedes, at jeg scorer en enkelt kunde i hvert fald. Men det er også nok til at holde en besætning på 2.000 rektangulære mink. Opfostret på frugtfarver og kvartepølser. Nu ved vi ikke, hvor mange franskmænd er det, I har ansat til at tage sig af dyrene? PT4. Og hvad er det, de hedder, de fire franskmænd? Ja, godt spørgsmål. Jean, Jean-Marie, Claude og Jean-Claude. Ja, men hvad hedder det til efternavn? Det er jo... De er brødre, så de hedder altså... Ja, de er... Von Edon, jeg er ikke fint til for alle måter, de la peur, la sille. Jeg er ikke sikker på... Jeg er ikke sikker på, at jeg fik fat i det. Kan jeg ikke lige få det igen? Altså hele navnet? Nå, bare efternavnet. Det er nok. Du er fint til for alle måter, de la peur, la sille. Så tog for sig kaché, anon der sin gav jeg så læ. Altså, er det en særlig fransk særhed, at der er den lange pause midt i efternavnet? Der er en helvedes masse stumme hår. Nå. Men altså, vi kan jo ikke... Lad os måske spørge dig med tingene. Nej, men lad mig vende tilbage til jeres spørgsmål. Vi spurgte, vi har jo en enkelt kunde, og det er Tivoli Garden. De laver simpelthen hurene af vores mink. Aha. Men deres huer er jo sorte, jo. Ja, men det er farvestof, jeg er til for.
Det, de gør, det er en del af deres meget, meget hårde rekrutteringsarbejde inden for Tivoli Garden. Det er, at de sender de her små drengebørn ud på en voldsom stroppetur, der blandt andet består i, at man skal kravle op igennem en skorsten med sin på det tidspunkt pink minkhue, som så kommer fuldstændig sort ud, og skorstenens ejer får så også fejret sin skorsten, og det er det, vi kalder en win-win. Hvad med de drenge, der ikke klarer det? De render stadig rundt med mink på hovedet nu. Ja. Så de sidder ikke fast i skorstenen? De er jo røgforgiftning på et eller andet tidspunkt. Så tørrer de ud, så falder de ned på bålet, og så lugter der en anelse af bacon, og så er der ikke nogen, der snakker mere om det. Så tørrer de ud og falder ned. Det, jeg vil spørge dig om, Lasse, det er, hvordan har du det egentlig med pels? At folk bruger pels til at gå som tøj? Det har jeg det okay med. Med mindre der er nogen, der lytter til det her, som synes, det er forfærdeligt, så synes jeg, det er noget svineri. Ja, ja. Har du selv nogensinde ejet noget pels? Ikke så vidt, jeg husker, nej. Har du givet pels til nogen? Det synes jeg er et meget sjovt spørgsmål. Det er du til at forklare mig. Hvorfor er det et sjovt spørgsmål? Nå, jeg troede, du mente pels. Som... Troede du, jeg spurgte, om du har givet kønsbehåring til nogle mennesker? Nogle gange kan det være svært at komme på en fødselsdagsgave-idé. Altså, det jeg ved om Lasse, det er, at han har fulgt med, imens de fik det. Jeg synes, at altså, min erfaring er tværtimod. At jeg har oplevet, jeg har oplevet den... Det lyder som den seksuelle udgave af at se maling tørre, det du beskriver der. Jeg synes, jeg har oplevet den modsatte udgave. Jeg er gammel nok til at have oplevet dengang, der ikke var, kan man sige, nogen form for landskabsarbejde. Men hvor kvinder... Især, og det holdt vi af, jævnaldrende mænd dengang, men også unge kvinder, typisk. Så ud som om, at de selv var en form for minkfarmere, og at... Det kan vi godt huske. Og det er Arnold enormt glad for, fordi det minder om det buskæs, han boede i et halvt år, indtil jeg fandt ham. Ja, så var der ligesom bare... Men Arnold har jo været kæreste med Kira Eggers, som er voldsom antipelsaktivist. Er det ikke svært så? Der var et par kontroverser, men altså, jeg var jo som mest inde i køkkenet, jo. Ja. Så, det, ja. Så blev hun... Men hvordan, altså, er I stadigvæk sammen? Ja, jeg kan faktisk godt være, hun er sammen med Reven nu. Oppe på loftet, og glemt hende deroppe. Men så ved du sammen med Kira Eggers. Ja. Hvem er du så sammen med? Er du single? Jeg er single, ja. Og der har du været i al den tid, I har haft minkfarmen? Ja, stort set, ja. Så du går ikke og leder efter nogen? Jo, altså, jeg skriver da en kontaktannonce i nyerne, men... Vil du ikke dele en af de kontaktannoncer med os nu? Ja, vi kan se, du har... Bare efter hukommelsen. Vi kan se, nej, vi kan se, du har taget med i den der mappe. Så du kan bare læse op. Den første af dem er fint. Den første her er smuk, stram, 24-årig nabo til ulækker minkfarmer søger kæreste til sin nabo. Jeg får nabodrengen til at skrive dem. Det er som om, han virker mere opsat på at få mig afsat, end jeg egentlig selv er, som sådan. Manden er rablende gal. Og jeg vil gerne have ham fjernet fra grunden. Er det første gang, du læser den her? Behov for, ja, jeg har ærligt talt ikke læst den før. Han skriver over, at han har brug for en kvinde til at infiltrere farmen, så jeg skal da lige have et alvorsord med den lille løb. Jeg er ikke som sådan interesseret i kønslig samkvem. Nej. Og det har du aldrig været? Nej. Hvor gammel er du, må jeg spørge om det? På nuværende tidspunkt. Ja, ikke. Jeg tror ikke, at Brian spørger om, hvor gammel du har været før. Men jeg er da interesseret. Hvor gammel var du for 10 år siden? Lad os bare spørge om det. Så altså, jeg er jo på nuværende tidspunkt præcis 50 år gammel. Du har fødselsdag i dag? Ja, og jeg dør som 75-årig. Det ved du med sikkerhed. Jeg har et nærmest neurotisk behov for at vide, hvornår jeg er kvart, henholdsvis helt, henholdsvis tre kvart, færdig med mit liv. Arnold, hvor gammel er du? Jeg er 49. Du er 49 år gammel. Ja. Og du var 50 år gammel præcis. Ja. Så I er næsten lige gamle. Næsten lige gamle, næsten, ja. Næsten lige gamle, ja. I bor sammen på farmen. Bor I samme hus, samme bygning? Ja, det er med en meget, meget, meget stor bygning. Ja. Præcis hvor stor er den? Eller cirka? 300 kvadratmeter.
tre, så I har hver jeres værelse. Præcis. Ja. Så I har hver jeres værelse? Ja. Så du har et neurotisk behov for at vide, hvornår du har indrettet henholdsvis 75, 150, 225 og 300 kvadratmeter af huset? Det er ikke som sådan. Det er ikke noget, du går så meget op i. Nej. Nå, men altså, ja, vi kunne jo snakke hele aftenen om rektangulære mink. Men jeg tror også, vi er nødt til at runde samtalen af. Og jeg har et par spørgsmål, så jeg ved ikke, om jeg må have lov til at stille et af dem, Brian. Og så kan det være, at du har et afrundet spørgsmål. Ja. Jeg ved, at der er nogle rigtig spændende planer undervejs for Pink Mink Inc. I har nogle dristige ambitioner for fremtiden. Kan I fortælle kort om dem? Først og fremmest så har Anton jo tænkt sig, eller Arnold har jo tænkt sig at stille op i Melodi Grand Prix. Ja, er det rigtigt? Med hvilken sang er det? Hvad hedder den? Den hedder I'm Also Pink. I'm Also Pink. Nu er det jo måske lidt meget at bede om her i dag. Det synes jeg faktisk ikke, det er, Brian. Men kunne man... Har du været ind over at skrive det her nummer også, Anton? Nej, men jeg laver human beatbox, mens han synger. Det er næsten perfekt, fordi jeg tænkte mig på, om vi ikke kunne få måske i hvert fald en god bid af den sang, du skal stille op med. Jeg vil sige måske bare 3-4 vers. Ja. Jo, gerne. Er det et rap, eller er det en sang? Det er mest en sang. Før du går i gang, må jeg så høre, hvad handler den om i det store træk? Jamen altså, det handler om at være en mink. Who's also pink. Lige du vil stille op til Melodi Grand Prix med en sang om, hvordan det er at være en mink. Ja, og det er ligesom set ud fra dens perspektiv. Ja. Jamen, min lave herre, lad os... En lyserød, rektangulær mink. Han har haft god tid til at sætte sig ind i deres mentalitet. Jamen, jeg regner også med, en rigtig, rigtig god sang. Hvis I er klar, så vil vi da rigtig gerne høre den. Mine damer og herrer, Arnold Hansen i... Mine damer og herrer, giv en kæmpe stor hånd til Anton og Arnold, og til Lasse Remmer, og uden nogen grund, Daniel Buch og Thomas Hartmann. Og tak for i aften.